Som I så til at starte med, så var der altså en lille makeover af Maggie nu, når hun er blevet voksen og skal have styr på sit liv osv. Hun er kommet tilbage til sin oprindelige hårde farve, og jeg må sige, inde i Creator Sim, da jeg gav hende noget helt specielt hår, der var hun, altså Isabel, snydt. Hun var snydt ud af næsen. Hun lignede hende simpelthen så meget, at jeg var bange for, at hvis... jeg gav hende de ting, altså det hårde, det som jeg egentlig havde tænkt, så ville hun simpelthen komme til at lide Isabel alt for meget, og så ville jeg komme til at sige Isabel hele tiden. Men Maggie er altså tilbage med mere af hendes liv, og det har jo som sagt lige været hendes fødselsdag, der er ryddet op og kommet tilbage til normal tilstand. Næsten. Vi har stadig Halloween eller oktober, så derfor er der stadig pyntet op til det. I vil rigtig gerne have, at Maggie får et barn mere. Og det kan jeg også rigtig godt forstå, fordi det vil jeg også rigtig gerne selv, at hun får et barn mere. Maggie... Hold op. Maggie har aldrig været den store barneelsker. Hun er ikke sådan en, der får masser af børn. Men stamtræet skal jo også leve videre, så hun skal have et barn mere, synes jeg. Mai er blevet gammel, hvis vi lige går ind og kigger hurtigt. Så Mai, hun er blevet gammel dame. Mynte, hun er død. Død alderdom. Efterlades to børn. Merle, hun lever stadig. Hun er i bedste velgående. Men ja, altså, man må sige, at der er kommet noget ud af den her familie, i hvert fald. De er stadig klædt ud. Fair nok. Jeg tænker, at vi skal med Maggie Into i træningscenter, fordi det er lang tid siden, vi har været det. Og jeg synes, vi skal tage familien med. Så familien har en tur i træningscenter, men til gengæld... Så synes jeg også, at familien de skulle ud og være frivillige, fordi det har vi ikke været endnu med dem. Og jeg føler, det var sådan noget, hun godt kunne finde på at gøre. Ah! Hej! Hej! Jeg vil tage indenfor. Halløj, Merle! Når man snakker om solen, så skinner den. Kom indenfor. Thank you. Og hun er jo stadigvæk doktor. Jeg skal give en kompliment. De har ikke set hinanden i lang tid, faktisk. Hej. Jeg synes lige, du skal skifte tøj, altså. Hun er altså også virkelig fedt. Virkelig fedt. Hun har nogle muskler. Det har hun. Du skulle på arbejde om en time, kammerat. Så måske skulle du stå op. Se min søn! Ach, det ser så godt ud, det her til hende, synes jeg. Sådan helt dragt, eller sådan helt dragt.
Ja, nu skal du høre, vi har alle sammen været dinosaurer og sådan. Damn, jeg fik et chok. Jeg ryster helt den der musik, der kom. Jeg fik et chok. Jeg var ikke lige forberedt på det. Det var jeg ikke. Maggie har det super godt. Jamen dog. De er helt vilde med det slik, der er. Lille skat. Lille svisketing. Jeg synes, vi skal tage en tur i træningscenter. Ja. Lad os gøre det. Mor tager sønnen med i træningscenter for første gang. Det synes jeg ville være rart at se. Ja. Og den tænker om. Bam, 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 bounce, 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 bounce. Ah. Come on. Martino er taget på arbejde i mellemtiden. Ja. Nå, stå, en er forsvundet. Jeg synes bare, vi skal tage, vi bor her, jeg synes bare, vi skal tage det lokale træningscenter. Så lad os tage Thijs med, og så lad os da også lige tage Merle med. Merle? Lad os tage hende med. Hvad er det her egentlig? Venner? Kun venner med folk fra familien. Nej, super. Hun har rigtig mange bekendte. Hun har ikke rigtig nogen venner. På den anden side, det har jeg også. Så det er ikke et sørgeligt liv at have. Det er faktisk et godt liv at have. Føler sig ikke forpligtet til ting hele tiden, hvis man skal sige det på den måde. Det kan være, hun vil lære Thijs at træne, måske, tænker jeg. Dej! Helt. Jamen dog, der er en, der hygger sig. Vi har ingen sådan ting her. Men det er okay, hvis vi nu bare tager op og løber. Kan du? Kan ikke noget som helst. Du kan heller ikke bukse. Hvis du nu går herhen. I hvert fald. Åh ja, hun har endelig fået nyt træningstøj. Kan du? Gruppe forbudte ord, ja. Altså, det er mor, jeg gider ikke være med. Bøvs. Jeg gider ikke være her. Det er kedeligt. Nogen, du kan snakke med? Ikke sådan. Der er jo ikke rigtig nogen børn. Hvad laver han? Prøv at berolige. Oh my god. Jeg gætter på, det er hende, der har en mandestemme. Ja. Kan han lave tale? Placer inventarliste. Jeg stjæler depotet. Hvad, han skulle være politiker? Så er der en, der står her stille og rolig. Det er super. Nå, han sidder og leger. Hvor fint. Det kan han jo så også. Oh my god, hvad laver du? Åh, Maggie. Med hovedet i løbebåndet. Det er super. Se på demonstrationen. Du kan bokse lidt. Det er hun god til. Sikke nogen finder. Go, finde, go ind i din egen søn. Jeg tror, hun slog ham. I hvert fald ramt ham. Hun har ikke et særligt godt forhold til ham. Altså, det er ikke fordi, de to, de sådan er virkelig tætte. Hvad laver du?
Mentor du også? Ja, personlig træner. Okay. Hun er sådan et, jeg kan godt finde ud af det her. Spark! Altså, hvor langt er vi egentlig oppe i fitness? Niveau 6, jamen dog. Det er... Det er da egentlig fint. Rasmus, den har inviteret mig på besøg. Du er død, så nej. Hun står bare og kigger virkelig ondt på den der træner der. Hun er sådan virkelig... Hvad er det lige præcis, du vil? Ha? Oh my god. Kig mere ondt på den træner der. Jeg tror, det er fint nu. Hun er sådan lidt, tak for det. Nu går jeg. Lad os tage samme tøj på igen. Måske vi skulle få en lille snack. Sammen, hvad? Hej, hvad har vi at snack? Spinat omelet og sådan noget. Oh my god, de demonstrerer stadig herude. Nu er det kun ham, der demonstrerer. Han er bare nede på drengetoilettet. Hvorfor gik du ikke på WC nu, når du alligevel var hernede? Come on. Oh my god, hun kan bare ikke få nok af at træne. Gud. Altså. Ja. Snak om legetøj med din mor. Lad os lige give et varmt kram. Kanadi voksen. De skulle tage interesser. Det er trods alt din søn. Niveau 5 i sociale færdigheder. Ja, ja. Kom da ikke her. Din søn er sulten. Måske vi bare skulle tage hjem. Hun har trænet. Hvem er du? Ella. Goddag. Og de tager hver deres trappe op. De var nope. Jeg skal ikke gå samme trappe som min mor. Så kan det være, at vi kan være frivillige, når han kommer hjem fra skole i morgen. Jeg tror, det er en god idé. And we are back. Gider du at lave noget mad til din søn? Lave noget grillet abor. Det lyder lækkert. Det lyder som noget, han godt kunne spise. Nej, du skal ikke tage en alt muligt andet. Oh my god, Maggie. Grillet abor. Server. Grill. Oh my god, dreng. Nej. Gå hen og tag noget slik. Han sagde, hehehe. Se en film. Imens. Hvad ser vi? Noget med en hest, tror jeg. Slumbrug, det er selvfølgelig. Hans manier er snart helt ned til, at han får virkelig dårlige manier. Og han har stadigvæk 8 dage til, at han bliver teenager. Ho, han er. Altså, det ville jeg lidt ønske, vi havde. Forlystelsesparker. Helt ærligt. Du er så fed. Får du lavet mad? Du har lavet mad. Det er godt.
Tag en portion. Det var egentlig hurtigt, hun har lavet mad, eller det er bare mig. Det kunne være, at hun skulle tage et dejligt, forfriskende boblebad. Tænker jeg. Ligge der og søbe i boblerne. Har du lavet dine lektier? På den anden side, du skal ikke lave dem. Så nej. Han sidder og ser film og spiser grillet abro. Han er forelsket. 30 dage senere. Slukkede du for fjernsynet, eller hvad, min dreng? Det tror jeg, han gjorde. Men kan du ikke lide det? Smager det ikke godt? Det er da fabelagtig kvalitet, altså. Du kan ikke komme og sige, at hun ikke kan lave mad, jo. Oh my god. Beth kan lave noget rod. Det er lang tid siden, du har gjort det. Du, jeg laver rod. Oh my god. De skændes inde ved siden af. Why? Nå ja, gud med skrald. Bank høfligt på. Let's do that. Nå, de stoppede da. Klag over høje lyde. Vi kan høre helt ind i vores lejlighed. Jeg beklager, du har ret. Du er ret ubetingelsom. Vi skal nok prøve at dæmpe os. Tak fordi du sendte til os. Du er en god nabo. Den bedste. Åh, oh, gud. Åh, oh, han bliver ved med at stå og rode her. Vi kan lige lade ham gøre det færdigt, jo. Leg med dukker? Nej. Vi har en forfremmelse. Det er sengetid, unge herre. Forfremmelse til mixolog. Okay. Jeg har ikke gjort noget for at få dig til at blive forfremmet, men fair nok. Sådan. Kom ind og kys din kone. Kys hende på munden. De kan de to. De to, de skal have et barn. Så lad os lige prøve at få et barn med. Maggie. Så det er sådan helt, juhu! Go for it! Så får han får sit sjov op, det er helt sikkert. Det kan vi godt blive enige om. Ja, han ligger jo og sover alligevel. Det kunne være, at vi skulle. Autolys, det store lys, der. Samme herinde. Sådan. Det er spændende at se, om de er de gravide. Du kan egentlig godt sove, selvom du ikke rigtig er træt, men vi kan lige så godt lade familien sove klokken 2 om natten. Det er som om deres energi ikke rigtig er røget ned. Den er sådan der, jeg ved ikke lige helt. Sådan. Og klokken er kun 3. Ej, når man tror klokken er 6, og klokken i virkeligheden kun er 3. Ej. Og klokken er 4. God, hun skal tisse. Lad os lige...
ikke tisse i bukserne. Oh, thank you. Vil du være, lad os bare tage testen. Se om vi er gravide. Om det er en eventuelt der noget, vi kunne blive. Hun ser ikke specielt glad ud, altså. Hey! What up? Og han er oppe af sengen. Han er oppe af dynerne. Så hurtigt gik det. Han er super glad. Og nu er hun bare super sulten. Tag sig med din fase. Han er lidt usandsynlig for tiden og vil helst være så tæt som muligt som på den omsorgssimmer, han er mest knyttet til. Åh, sweetheart. Lad os lige fortælle ham den store nyhed. Eller vent. Giv knus. Og han er sådan helt, hej. Så. Sweetheart. Fortæl den store nyhed. Du skal være storebror. Quimble Reginew. Er det så? Yay! Jeg kunne ikke forestille mig, at han var den mest glade for det, men det kan vel aldrig skade. Ja, de skulle tage interesser med ham. Du må godt lære ham lidt at kende. Altså, godt er et bedre forhold, det der. Ikke? Du må også gerne lære ham lidt at kende. Altid. Yazip. Bimbus. Sådan. Okay, jeg er alene med dig nu. Løft humør. Samzo, good bleep. Giv ham et varmt knus. Snak begejstret om nye plader, måske. Han har en meget lys stemme. Mabish, jeg vil horn Venosa. You can do this. Spørg om skole. Efter mig. Cementina? Han synes, det var kedeligt at høre musik. Okay. Det er lidt idéer med ham. Zagutwe Yaborba. Det er en parodi. Han kan godt tro, at han er sjov, og så i virkeligheden ikke er det. Nå, okay. Det var sjovt. Ja, det kunne vi godt. Nå, Maggie. You are pregnant, my girl. Pregnant. Eller gravid, som det så hedder. Det er kun godt. Så håber jeg ikke, hun venter tvillinger eller trillinger. Det vil være mindre godt. Måske vi skal sætte en lille curfew på den her. Han skal være hjemme klokken 19. Hun kan godt være sådan. Du skal være hjemme til tiden. Læs besked. Spino? Jeg frøs. Hvorfor ser han børnetv? Det forstår jeg ikke helt. Nå, så sidder de og ser børnetv sammen. Hvad skal du? Gør rent og fint. Lav lidt kaffe. Kaffe skader aldrig nogen. Har aldrig skadet nogen. Hun får et oktoberbarn. Et lille Halloween-barn. Nå, måske hun ikke den der allermest glad for det, men ja. Det skal nok gå. Drik noget kaffe, min ven.
Kan du tage kaffe egentlig? Nej, okay. Det kunne ellers være fedt, hvis han kunne da. Sådan nogle drink. Hvor er han henne? Okay. Han er blevet usynlig. Der var han. Halløj. Skal du ikke i skole? Hallo, du kan ikke bare pjek. Thank you. Pjekker bare for skole. Dum idé. I hvert fald så... han er vist lidt følelsesladen. Jeg forstår det godt. Det ville jeg også være, hvis jeg skulle være far. I hvert fald så synes jeg, at vi slutter afsnittet her. Jeg håber, I har nyt at se med. Kom eventuelt med forslag. Skal de giftes, inden de får barn? Skal han fri, bare fri til hende, inden så de bliver forlovet? Eller hvad skal ske nu? I hvert fald så, ja, pas godt på jer selv. Husk at have en rigtig god morgen, middag eller aften. Og selvfølgelig pas på jer selv. Indtil da.